Ja, jeg tror klokken er ved at være 10, og jeg vil gerne byde velkommen her til brandstationen. Lige nu mangler vi hovedpersonen, det er Vini Gråsbøl, der kommer, og hun er lige live på, så hun kommer så hurtigt, som hun overhovedet kan. Men vi har aftalt, at vi starter lidt med vores udvalgsformand. De vil gerne fortælle lidt om, hvordan det er at være udvalgsformand, så at vi bruger tiden på det. Så først vil jeg bede Bente Helm om at komme herop. Bente, du har lige og kan svare på et par korte spørgsmål her. Hvordan har det været at være udvalgsformand her de sidste 4 år? Hvad synes du, der har gået godt, og hvad synes du, der er gået skidt? Jamen, det har været en fornøjelse. Hårdt arbejde, men nu er det jo sådan, at jeg arbejder ikke alene med det. Vi er et udvalg på 5 forskellige politikere, som skal sætte fokus på handicapområdet, psykiatri og ældresagen, ældreområdet. Og det har vi gjort. Vi er i gang med ældresagen. Det er fordi ældresagen er en af vores meget energiske høringspartner, skal jeg fortælle. Så det er derfor, det også fylder i hovedet, når vi laver omlægninger på ældreområdet. Vi har taget fat på en opgave, der hedder den rehabiliterende organisation, hvor fokus er, at alle vores ældre medborgere skal have en plan for, hvordan de gerne vil have hjælp af kommunen. Og fokus er her, at man selv skal kunne klare sig så længe som overhovedet muligt. Ikke for, at vi skal spare penge, men for at støtte op om den livskvalitet, den enkelte borger har. Og det har betydet, at rigtig mange borgere er kommet til at kunne ting, som de egentlig troede, de ikke kunne mere, eller aldrig kom til. Det har været en kæmpe oplevelse at se de forandringer. Det er en kæmpe opgave for vores medarbejdere, der kræver uddannelse, indsigt, nye måder at arbejde på. Så hele det forløb er selvfølgelig en proces, vi slet ikke er færdige med. Det tager vi med ind i de næste 4 år i vores arbejde i Social- og Sundhedsudvalget. Og så er vi også i gang med, vi har haft fokus på hele socialpsykiatrien, hvordan vi kan støtte op om den måde at arbejde på, og de tilbud, vi har, matcher de det behov, der er, og så har vi også fra udvalgets side, og det er meget ofte med mig som person, der tager til samarbejdsmøder med både Region Hovedstaden, som vi jo heldigvis hører til inden for sundhedsområdet, og så også i samarbejde med de 28 andre kommuner i Region Hovedstaden. Det gør en kæmpe stor forskel, at man også kan mødes der og stå sammen om noget viden og nogle holdninger, selvom vi ligger herude i Østersøen. Der kan jeg så helt sikkert sige, at vi er rigtig godt med på alle områder. Senest har vi været så dygtige, eller vi har nogle medarbejdere, der har været så dygtige at søge penge i Thyra Franks ældremadspulje, vi har fået i alt 33 millioner. Og der er vi er gået i gang med at bygge, eller udbygge, ombygge ældre køkkener på nogle af vores 4 plejecenter, således at vi ender med at have næsten små 70% af vores ældre borgere på plejecenter, der så kan dufte mad og få mad direkte fra køkken, være med til at lave mad og se, hvordan man laver mad. Deadline er den 31.12.2017. Og det har jo så betydet, at når man får så stor en gave, så skal man jo ikke gøre det til et problem, men det har gjort, at nogle af vores medarbejdere, både i teknik og miljø og inden for social- og sundhedsområdet, har skulle arbejde rigtig hurtigt. For det er sådan, at man skal lave om på, hvordan dørene åbnes på et plejecenter, så er der jo noget bygningsreglement, der skal følges. Men der er også nogle vaner, der skal ændres hos de medarbejdere, der er der. Og det har vi så haft Thyra Frank over at besøge os, og hun er meget begejstret for, at så lille en kommune herude i Østersøen kan løfte så stor en opgave på højde med Aalborg og Aarhus og København. Så det er vi også ret stolte af, og det er jo så også, og vi, det er jo os alle sammen, men i høj grad også vores medarbejdere. Og nu har jeg så den store ære at få lov til at præsentere Vini. Tak for det. Og tak, fordi I lige fyldte tiden ud. Jeg havde lige en anden debat nede på havnen, jeg lige skulle nå tilbage for. Tak, fordi jeg måtte komme. Annette og jeg, vi talte lidt om, hvad vi skulle sådan fylde det her ud med. Og normalt er det jo sådan, at når jeg skal ud og sige noget, så skal jeg altid sige et eller andet om et
så står jeg i lang tid og snakker. Men noget af det, vi talte om, der måske kunne have været lidt sjovt, var at vende det lidt rundt, sådan så at I får lov til at sætte dagsordenen, og så prøver jeg så godt, som jeg overhovedet kan, at svare på det. Så det er vel egentlig det, der er rammen for den næste halve times tid, at sige det, I har på hjertet. Og hvis I ikke siger noget, så snakker jeg. Ja, jeg vil høre, er der nogen, der har nogle spørgsmål til borgmesteren? Jeg hedder Poul Irkens. Når vi sådan læser Bornholms Tidende over på Sjælland, så følger vi jo med i en underlig debat, der foregår omkring museumsbyggeriet. Ja. Og jeg har jo også fulgt med i at se, hvad kommunalbestyrelsen laver og hvad I forsøger. Hvordan ser den situation ud for dig i øjeblikket? Hvor er vi henne? Kan vi lande den? Eller er der så store kræfter, at vi må give op? Nej, jeg tror, den kan vi godt lande. Det er rigtigt, der har været lidt bump på vejen og lidt udfordringer og lidt forskellige holdninger til, hvordan man kunne, om man kan bygge det op og så videre. Men jeg tror, at det man har valgt at gøre, det er jo at tage en periode, hvor man prøver i tæt dialog med alle de her parter, der er lidt uenige omkring arkitekturen og så videre, og prøve at finde ud af, om man ikke kan finde en fælles løsning. Og det vil sige, at man har jo indbudt repræsentanter for Akademirådet, som er dem, der rådgiver staten omkring arkitektur, til at være en del af den her proces og prøve at give nogle input til, hvordan man kunne forfine det her projekt, så det bliver, så alle bliver glade. Og det tror jeg, det håber jeg, det lander på en måde, hvor man jo både tilfredsstiller den arkitekt, der nu tegner bygningen, at man imødekommer de behov, der er, men at man samtidig også kommer de her kritikere i møde, sådan så man ender op med en bygning, der er, som alle er begejstret for. Altså jeg tror, at udgangspunktet er, at det er jo lidt sjovt, ikke? Da man byggede Bornholms Kunstmuseum for 20 år siden. 30 år siden. 20? Nå. 20? 30? Jeg kan ikke engang huske det. Der var der en tredjedel af den her ø, der skrev imod. I dag er der jo ingen af os, der ikke kan lide, altså, som ikke elsker det byggeri. Så udgangspunktet er jo, at vi har en fantastisk bygning på et fantastisk sted. Og det tror jeg, at bornholmerne ville være de sidste, der ødelagde. Så på den måde, det er det udgangspunkt, der er. Så skal man jo prøve at finde en fælles løsning. Og det håber jeg faktisk, vi gør her i efteråret. Det regner med, at man gør. Der er jeg positiv. Andre spørgsmål? Jamen, hvis det ikke er det, så... Godt. Jeg hedder Finn Lillelund og har været fritidsbornholmer i 12 år. Og det er jo fantastisk, som det er gået herovre, som vi alle sammen kan mærke. Og Vini, du har jo også en stor andel i det. Men jeg ved ikke rigtig, om du har andel i det, jeg lige vil snakke om, fordi det undrer mig lidt, nu har jeg været over en stykke tid her, og det kniver med at få slået græsset rundt omkring. Man kan ikke se skilte, når man cykler på cykelstierne og så videre herovre. De er groet til. Og jeg synes jo også, det var lidt kedeligt, alle dem, der kommer til os fra Rønne af. Da de kører den store vej herop, så er græsset heller ikke slået i vejkanterne og skilten og så videre. Det er du selvfølgelig ikke den rigtige til lige at sige, men nu havde jeg chancen. Jeg har hørt ellers faktisk forleden dag i radioen, at de bragte sådan en efterlys eller en opfordring, fordi vi netop skulle til at slå græsrabatterne, så man skulle fjerne sine cykler, og man skulle fjerne ting, der lå i græsrabatterne, så det kunne komme til at slå. Jeg tror, de gør det 2 gange årligt. Du er ikke den eneste, der påtaler, at de måske synes, at vores serviceniveau på græslåning er lidt lavt, og det kan de meget vel have ret i. Og det... jo. Ja. Der er også nogen, der siger, at vi skal ikke rydde op for vores gæsters skyld, men for vores egen. Så... men jeg tager det med mig, men det er jo også igen et udslag af, at vi måske heller ikke er Danmarks rigeste kommune, og derfor er serviceniveauet på nogle områder jo ikke lige så højt, som man er i resten af landet. Og græslåning er måske en af dem. Ja. Erik Lærke, nogle gange så hører man sådan nogle skrækscenarier med, at BAT kunne finde på at indføre rejsekortet herovre. Det ville da være en frygtelig dårlig idé. Det er dyrt at sætte det ind. Man aner ikke, hvad man skal betale. Man ved ikke, hvornår man skal stemple ud, om det kan svare sig at lade være og sådan noget. Og det er virkelig turistuvenligt. Specielt for de udenlandske turister, men også fra Sjælland, som kender systemet. Det er jo ganske forfærdeligt. Det håber jeg, I kan godt lade være med. Men jeg kan jo så komme med en bekendelse og sige, at jeg vil elske at få rejskortet på Bornholm.
Jeg synes, jeg har selv et rejsekort, som jeg bruger flittigt. Jeg er jo i København et par dage om ugen, og jeg bruger det flittigt i København. Jeg synes, det er en fremragende opdagelse eller opfindelse. Jeg synes, det fungerer rigtig, rigtig godt, dit gang jeg bruger det. Jeg må så også erkende, at du har ret i, at det er dyrt. Og det er dyrt for et lille trafikselskab som det bornholmske. Så jeg tror ikke, at vi kommer til at få et rejsekort lige sådan rundt om hjørnet. Men modsat dig, så vil jeg faktisk rigtig gerne have det. Og jeg synes også, i forhold til vores turister, der kommer fra resten af Danmark, at det vil være en serviceforbedring for dem, at de kan bruge det rejsekort, de bruger i hele Danmark. Altså, jeg oplever mange, og jeg får faktisk også en del henvendelser fra folk, der kommer til Bornholm med deres rejsekort, og er meget undrende over, at vi er det eneste sted i landet, man ikke kan bruge det. Så på den måde tænker jeg, at det egentlig også giver god mening, også i turistmæssige sammenhæng, at man gør det. Men jeg kan berolige dig med, at det bliver nok ikke virkelighed. Så du får ret. Jeg får fred. Nej, nu synes jeg, det bliver lidt for meget, det der. Altså, ligesom man har fået tilskud til færgebilletter og alt muligt andet, og sagt, vi bor på en ø langt væk. Det kan ikke være rigtigt, at man overalt i landet i Danmark, og i Aarhus og andre steder, kan køre på rejsekort, så kan man ikke gøre det herude. Hvis det herover, hvis det er specielt dyrt, så må man have noget særlig betaling eller tilskud og sådan noget. Det kan ikke nytte noget, at man sådan er udenfor herover. Det synes jeg ikke, man kan. Jeg kan sige, at der er nogle relativt store omkostninger ved at indføre rejsekortet i vores busser. Og vi har jo vores eget busselskab, som er et meget, meget lille busselskab, fordi vi er jo en meget lille ø. Og det er for store omkostninger bære for dem lige i øjeblikket i hvert fald. Ja, det kan man så overveje. Hej, jeg hedder Lasse. Jeg vil bare høre, hvorfor kommunen er så vild med at udlicitere kommunale opgaver på private hænder, når en kommunal eller privat virksomhed altid skulle tjene penge på det, og i forhold til en kommunal virksomhed bare skal have nuller, når året er omme. Når kommunen gerne vil spare penge. Ja. Jamen, kommunen er heller ikke så vild med at udlicitere. Det er rigtigt, at vi har jo i de sidste par år, i forbindelse med nogle budgetforlig, lagt opgaver ud. Nu er ikke en af de kommuner, der gør det i stor stil, vil jeg så sige, sådan på landsplan. Jeg synes, man skal passe på at have sådan et dogmatisk eller religiøst forhold til udlicitering. Der er nogle områder, det kan give god mening, men der er bestemt også rigtig mange områder, hvor det ikke giver god mening. Og det er det, man skal bruge det til et middel. Man skal ikke bruge det som et mål. Der er jo nogen sådan politisk, der har et mål om, og har et måltal for, hvor meget man skal udlicitere. Det tror jeg er et problem. Men på nogle områder kan det give ganske god mening. Der hvor jeg synes, der er problematikken omkring det, det er jo for eksempel det, vi har set på rengøringen. Altså det er jo, at der er rigtig mange andre opgaver, som det offentlige også løser, som jo lige pludselig bliver skrevet ud af den ligning. Noget af det, vi opdagede på vores rengøringsområde, var jo, at skolemaden for eksempel, eller skolekantinerne også blev betjent af den rengøringsdame, der gjorde rent på skolen. Hun gjorde det 2 timer, så gik hun op i kantinen 2 timer, og så gik hun tilbage og gjorde rent 2 timer. Det vil sige, at hun var væk, fordi den var jo ikke indeholdt i den her udliciterede opgave. Da hun var væk, så faldt kantinemaden, eller i hvert fald grundlaget for at drifte kantinemaden, jo også væk. Så der er sådan nogle bivirkninger, eller nogle sådan... Altså nogle omkostninger eller nogle opgaver, der ligger implicit. Der er også hele det sociale arbejdsmarked, det rumlige arbejdsmarked, som man i hvert fald skal være klar over, at det får man nogle udfordringer med, når man udliciterer. Hej, jeg hedder Ole Rødvig. Jeg tænker, nu bruger man jo 1 milliard fremadrettet på Rønnehavn. Kunne man forestille sig, at man også brugte nogle penge i Nexø til en færgerute med måske med biler til Polen, til at få nogle turister den vej? Jeg tror godt, man kan forestille sig, at man bruger nogle penge i Nexø. Jeg tror ikke, at det skal være kommunen, der driver en færgerute til og fra Polen. Altså det tænker jeg, det er der jo nogle private operatører, der skal. Men noget af det, man jo har gjort, er, at man for eksempel har brugt offentlige midler til at undersøge, om man kunne, om der var grundlag for at lave en færgerute, og man har prøvet at hjælpe, eller at belyse sådan potentialet i forhold til passagererne, og potentialet i forhold til størrelsen osv. Så det er jo sådan noget, man kan tænke. Der er jo også et stort projekt nede på Nexø Mole, hvor kommunen har været et aktivt medspiller hele vejen igennem, som hvis det realiseres, også kan bidrage med noget dernede til. Så ja, det tror jeg, men jeg tror ikke, vi skal drive færgedrift. Det er jo ikke altid, man får chance for at stille spørgsmålene til borgmesteren. Og så alt. Ja, og så alt, ja. Mit navn er Olaf Nielsen, og jeg kommer ned fra Sønderjylland. Og en af de ting, vi debatterer i øjeblikket nede i Sydpå, det er... Det er spørgsmål om udlændinge, de skal have lov til at købe sommerhuse og helårshuse for den sags skyld. Mm.
hvad er Bornholms holdning til det spørgsmål? For vi i Sønderjylland, vi er meget bekymret for, at de får lov til at købe dem. Fordi at, for at sige, som man siger i Sønderjylland, det varmer kun en gang, og det er i bukserne. Men så er det slut, fordi at, det bliver ikke lagt flere penge i lokalsamfundet. Det er mit spørgsmål til jer. Ja. Og jeg er ikke sikker på, at du får sådan et helt entydigt svar, for jeg synes faktisk, det er lidt svært. Helt principielt, så har jeg jo den... Men det er jo sådan en principiel holdning, at jeg synes, det er besynderligt, at vi er med i et fællesskab, men vi er det kun på nogle områder. Altså, men det er jo sådan en helt overordnet politisk betragtning på vores EU-medlemskab. Det er da mærkeligt, man er med i et sted, og så har man så ellers 117 forbehold for at være med. Ikke? Det er ligesom, hvis man fik en kæreste, men han ville ikke det og det og det og det, og man var i virkeligheden heller ikke helt sikker på, om man ville eller ej. Vel? Altså, der er et eller andet over vores forhold til EU. Og jeg synes også, sådan helt principielt, at det er meget besynderligt, at danskere rask væk tager til Sverige eller til Spanien og køber fritidshuse og elsker det. Men de skal godt nok ikke komme her og købe vores fritidshuse, for det vil vi ikke have. Så der er et eller andet principielt, der sådan skuer mig. Altså, hvor jeg bliver lidt stødt, og hvor jeg tænker, det er simpelthen ikke i orden at have sådan en tilgang til at samarbejde med andre mennesker. Så det er udgangspunktet for, at jeg egentlig tænker, at den sommerhusregel, den burde afskaffes. Fordi man kan ikke til... Man kan ikke være ind i et samarbejde med alle de forbehold, og så samtidig forventer man selv for alle privilegierne. Når det er sagt, så anerkender jeg, at jeg tror, at man i, og særligt i Jylland, har en udfordring eller en problematik omkring tyskerne. Jeg tror ikke, den på samme måde er udbredt herover, for der er en anden geografi i forhold til Tyskland. Jeg er ikke så afvisende over for, at det kunne være godt for Bornholm, at man også kunne have tysker, der havde en fastere tilknytning, end de har i dag til Bornholm. Fordi at det kan godt være, at du siger, at man så tisser i bukserne, men et eller andet sted knytter du også nogle mennesker til et sted, og du får dem også til at komme igen og igen og igen og igen, og måske endda lidt længere ad gangen. Så jeg er ikke så afvisende over for det. Jeg kan også se, at vi har sommerhusområder på øen i dag, som er udlagt, men som vi ikke kan sælge. Altså det er ikke fordi, vi mangler kapaciteten lige nu i hvert fald. Den er til stede på øen. Men det er ikke noget, kommunalbestyrelsen rigtig har taget stilling til, og vi har egentlig lovet hinanden, at vi skulle gøre det. Så det er sådan lidt, og jeg er heller ikke en nalfast holdning, men rent principielt, så synes jeg faktisk, vi har et problem i forhold til den måde, vi samarbejder med andre lande på, når vi hele tiden påberåber os alle de forbehold, vi gør. Ja. Er der andre, der vil sige noget? Andre, der har nogle spørgsmål til borgmesteren? Det er en enkelt kommentar til din principielle holdning til EU, men så betyder det så også, at du principielt gerne vil have os ud af alle de forbehold, det vil sige også ind i eurozonen og så videre. Ikke? Det har jo. Du så også principielt en holdning om. Ja. Okay. Det vil jeg nok egentlig tillade mig at sige ja. Men ja, det skal jeg da erkende. Jeg er nok på mange måder sådan lidt føderalt orienteret på det plan. Men det behøver vi ikke diskutere, hvis det er det. Men nej, men det er bare sådan en principiel holdning til, at hvis man skal samarbejde med andre, så må det være på lige vilkår. Altså, ellers så skal man lade være. Men nu er jeg også bare lokalpolitiker, jo. Jeg hedder Finn, kommer fra Fyn. Det kunne jo også være, at de lige vilkår var på et andet niveau. Det kunne jo være, at der... Vi heller ikke skulle have lov til at købe sommerhus i Spanien. Jamen det har du ret i. Eller at der var mindre af alt det, der foregår helt udenom politikere fra juridiske folk i EU-forordning og alt muligt, der aldrig har set en politiker. Ja, hvis man bare skal sige to ord om EU, fordi det er sådan set meget sjældent, jeg får lov til at diskutere EU, så tror jeg, at... Jeg anerkender, at der er rigtig mange udfordringer i tæt samarbejde med 26 andre lande, og jeg anerkender, at det er svært. Men jeg har nok også den holdning, at jeg har svært ved at se noget alternativ. Altså, der er rigtig, rigtig mange, og særligt de sidste par år, rigtig mange problematikker, som bestemt ikke kan løses ved, at man sidder i et land i Danmark og gør det herfra. Klimadagsorden, flygtningedagsorden, finanskrise osv. er altså spørgsmål, som på en eller anden måde fordrer, vi bliver nødt til at sætte os ned og arbejde med det sammen. Og det er der mange udfordringer i. Og jeg er bestemt ikke en sådan blind for, at EU-samarbejdet på rigtig mange områder er svært. Men jeg kan bare ikke se, at der er noget alternativ til det. Og jeg kan heller ikke se, at vi kan klare os sådan i en eller anden global dagsorden, uden at gøre det sammen med de andre lande, der ligger omkring os, og som vi deler værdier med. Så det er nok udgangspunktet for det. Men ja. Ja, jeg hedder Finn Henriksen,
Og jeg er også fritidsbornholmer. Har været det i 20 år eller sådan noget, vil jeg tro. Og jeg vil også godt erkende, at jeg er ikke socialdemokrat. Men jeg må jo erkende, at jeg synes, du har gjort et fremragende stykke arbejde her på Bornholm. Der kunne jeg godt tænke mig at vide, om du kunne have lyst til at flytte til Christiansborg. Det er ikke første gang, at der sådan er blevet indikeret, at man måske, når man har været i lokalpolitik et par år, at man så burde have en ambition om at komme videre. Det at lave politik lokalt og lave politik på nationalt og på Christiansborg er to helt forskellige ting, tror jeg. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide at være borgmester, fordi at det giver mig en enestående chance for at udvikle det samfund, som jeg faktisk er ret begejstret for. Altså, jeg er født og opvokset her på Bornholm, flyttede fra, da jeg var 18 år i 1995, og vendte tilbage i 2003, fordi jeg tror ikke rigtig, jeg kunne se mig selv andre steder end lige præcis her. Og det er udgangspunktet for alt det, jeg gør, det er i virkeligheden Bornholm. Og jeg tror, at der er to årsager til, at Christiansborg ikke virker særlig attraktivt. For det første tror jeg slet ikke, det er mit temperament at sidde inde på Christiansborg, fordi altså, der er bare en anden politisk kultur, en anden samarbejdskultur, og man arbejder på en anden måde på Christiansborg, og det er ikke sådan, jeg arbejder. Så har jeg det også sådan lidt, altså når man sidder i det danske parlament, så laver man love. Det synes jeg faktisk lyder ret kedeligt. Altså man kan lave love, man kan lave reguleringer, og det er det, man gør. Når jeg sidder som borgmester, så er jeg for eksempel med til at prøve at lave en redningsplan for vores lokale slagteri og redde 400 arbejdspladser. Jeg er med til at lave en energistrategi for øen, der fastlægger, hvordan vi skal udvikle os på energiområdet de næste 25 år. Jeg kan komme ud på det botilbud, som vi har ombygget for socialpsykiatrien, hvor de har fået væsentligt bedre rammer. Altså der er bare nogle helt andre resultater, som er meget mere håndgribelige for mig og meget mere konkrete, og det holder jeg meget af. Så nej, jeg har ingen ambition om at sidde som medlem af det danske folketing. Jeg kunne på sigt nok, og det har jeg sagt en gang imellem højt også, jeg kunne godt tænke mig på et eller andet tidspunkt at stå i spidsen, eller komme ind og lave noget i organisationsverdenen. Og lidt kægt sagt en gang, jeg godt kunne tænke mig at være generalsekretær i Røde Kors, det er måske sådan lidt kægt sagt, men sådan noget i den dur, synes jeg kunne være rasende interessant på et tidspunkt. Marianne Friis Olsen fra Lejre, lige ved Roskilde. Jeg tænkte bare lidt på, om du har et par ord om erhvervsudviklingen her på Bornholm. Nu hørte jeg ikke de første spørgsmål, men som man lige ser, så er det jo meget turisme, og fiskeriet er meget gået tilbage. Og hvordan ser det egentlig ud, og initiativer og så videre? Nu skal jeg lige prøve at se, hvordan man kan gøre det på en lidt kort måde. Fordi det, man kan sige, det der driver Bornholm i de her tider, det er, lige i øjeblikket er vi faktisk inde i en situation, hvor vi jo i 2015 havde Danmarks højeste vækstmål per indbygger. Vi er et af de steder i Danmark, der vækster allermest. Det gør vi inden for fødevarene, det gør vi inden for industrien, det gør vi også inden for turismen. Turismen er en vigtig del af Bornholm og Bornholms indtægtsgrundlag, men det er faktisk ikke den største erhverv herovre. Største erhverv er hele industrien og de helt almindelige industriarbejdspladser. Vi har en ret stærk og ret stor metalindustri her på øen. Sindssygt dygtig. Globalt orienteret og eksporterer stort set hele deres produktion til hele verden. Vi har store fabrikker. Vi har en fabrik som Jensen, der har 550 ansatte i øjeblikket. Vi har Ole Almeborg, og vi har rigtig meget industri og er rigtig dygtige på det område. Så har vi hele fødevareområdet, hvor vi jo i mange år har været traditionelt, som du siger, fiskerisamfund og landbrugssamfund. Fiskeriet er stort set væk fra øen, men landbruget er jo rigtig stærkt på øen, og er igen også rigtig dygtig og et sted, hvor man genererer rigtig mange arbejdspladser. Måske ikke så meget ude i landbruget, fordi de enkelte gårde har jo ikke så mange ansat mere på grund af nogle strukturelle tilpasninger osv., men i hele det, der ligger omkring det, for eksempel et slagteri med 200 ansat osv. osv. Så har vi hele turistdelen, hvor vi jo i mange år har været ret stærke. Så har vi haft en bølgedal i et par år, faldende overnatninger, faldende gæster. Men det, der er sket de sidste par år, er faktisk, at vi går op igen. Og noget af det, vi prøver at arbejde med her på øen i forhold til turismen, er, at det, der er akilleshælen i turistbranchen, er, at sæsonen på Bornholm er relativt kort, eller har været det.
har været lidt vejrafhængige, og det vil sige, at vi typisk har taget imod gæster i sådan 7-8-10 uger af året, og ikke særlig meget mere. Så noget af det, vi har arbejdet rigtig målrettet med i nogle år, det er jo det, vi kalder skuldersæsonen, altså at få lidt mere brede skuldre sådan i den her hen over året. Få lidt flere gæster i marts, april, september, oktober, og fylde øen ud over sommerferien. Det er der mange måder at gøre på. Et af dem er, at vi sammen med fire andre danske øer, Fanø, Læsø, Samsø og Ærø, jo har kæmpet en rimelig hård kamp for at få en pulje ind på finansloven, hvor vi kunne reducere billetpriserne til fra danske øer. Det lykkedes jo sidste år, og det vi kan se er, at besøgstallet stiger voldsomt. I september måned sidste år, eller i efteråret sidste år, var der en ret stor vækst, og den har fortsat derinde i foråret. De får igen et nyk ned nu her om et år, hvor vi skifter operatør på vores færger, så ryger gennemsnitspriserne ned med 52%. Ja. Og det er en måde at få gæster også i efteråret. En anden måde at få gæster i efteråret er at prøve at kigge på, hvad er det for nogle rammer, vi har, hvad kan vi tilbyde os i september, oktober, marts og april. Og noget af det, vi kan se, der ikke er så vejrafhængigt, som folk, der gerne vil lægge på stranden, det er jo for eksempel sådan noget, at hvis vi kan udbygge vores... Altså, vi har hele vejen rundt nogle fremragende vandrestier. Vi har nogle meget store naturarealer, hvor det kunne være rigtig sjovt at kunne køre lidt mere mountainbike, end man kan i dag. Vi har nogle gamle stenbrud, der ikke er aktive mere, men som man jo sagtens kunne i højere grad fortælle, at her er altså rigtig mange muligheder for at klatre på klipperne til at rappelle og alle de her ting. Så hele den her arbejde med også at prøve at udvikle nogle tilbud, der ligger ud over det bare at nyde det gode vejr og sommeren på Bornholm. Det er noget af det, man har arbejdet med i de sidste par år, og som i øjeblikket er ved at bryde ret stærkt igen. Så vi kan se, synes jeg, at det skubber sig, at vi får skulderpuderne tilbage, og vi i virkeligheden rykker lidt ind i foråret og i efteråret, så sæsonen bliver længere. Og så bliver det en mere bæredygtig økonomi, fordi så har du lige pludselig nogle arbejdspladser, der ikke kun er 10 uger eller 12 uger, så har du måske 3-4-5 måneder om året. Står færgedirektøren, så kan han sige meget mere om færgetallene. Hvor stor stigning har du haft i efteråret? 12% flere rejsende i de 4 måneder, efter I satte priserne ned. Så kære venner, det er altså blevet billigere at rejse til fra Bornholm. Det skal I lige huske. Vi vil gerne have, at I kommer lidt mere. Hvordan ligger det med atomaffaldsdepot? Er I kommet uden for farezonen? Men den ligger lidt stille, og den ligger jo også der, hvor man jo lige har taget en anden beslutning, i hvert fald at udvide det arbejde, der var. Vi var fire kommuner, der med 5 forskellige steder var udpeget til at lave det, der hedder slutdepot, hvor man graver affaldet langt ned i jorden, og så lader man det bare ligge der. Der har vi jo været nogen, der har sagt, at det tror vi ikke, der kommer noget godt ud af. Vi synes ikke, at verdenshistorien har fortalt, at det at grave affald ned i et stort dybt hul, og så bare dække det til, og tro, det passer sig selv, at det er en særlig god løsning. Slet ikke, når det er atomart affald, men jo også alle mulige andre, cadmium og kviksølv og hvad der ellers er i de her blandinger. Så vi har jo foreslået, at man i stedet prøver at kigge på, om man ikke skulle gøre, som man gør i landet omkring, eller i andre lande, det er at lave sådan en mellemlæger, der ligger op over jorden, så man kan holde øje med det. Og når man har gjort det, så har man jo udvidet det antal af kommuner, man kigger på, så det vil sige, at vi er gået fra hver de 6 kommuner, der var udpeget først, til at være 98 kommuner i spil igen. Hvordan det ender, det ved jeg ikke. Men den står, og jeg har lidt fornemmelse af, at man prøver at finde en løsning, som giver nogle bedre betingelser i forhold til at opbevare det her atomaffald. Der har været sagt rigtig meget af det her, det handler om sådan nogle kitler og engangsbestik og sådan noget, der har været bestrålet. Det er det jo ikke kun. Der er også 235 kilo højtbriget brændselsstave fra de gamle reaktorer inde på Risø. Som har en eller anden halveringstid på 250.000 år, eller hvordan det er. Så det er ikke sådan, det er ikke alt sammen bare kitler og plastikgafler. Det er altså også uran og plutonium og kviksølv, som skal ned den bornholmske undergrund. Og det er vi ikke begejstret for. Ja, jeg tror, at vi er nødt til at sige tak til borgmesteren. Tiden er ved at være gået. Tak til Vinnie. Velkommen. Tak fordi I vil komme.